Hvert år i august sker der noget helt magisk i Nykøbing Mors. Man kunne nærmest sige, at byen bliver fortryllet. Normalt er Nykøbing en helt fin by, som det altså ydmygt hedder på jysk. Men når kulturmødet går i gang i slut august, så bliver der virkelig sat gang i tingene. Og det er svært ikke at blive revet med et program med over 500 arrangementer fordelt på over 25 scener. Her er altså noget for alle. I år er jeg taget til møde for at snakke med en håndfuld af de mennesker, som deltager, som på hver deres måde har noget på hjerte. Og i dag der skal vi møde Sofie Havsgaard. Hun er opvokset på Mors og været til intet mindre end alle kulturmøder. Så i dag der skal vi selvfølgelig have en snak omkring, hvad sådan et kulturmøde betyder for Nykøbing, og hvorfor det er vigtigt i det hele taget. Måske kulturmødet kan være med til at skabe mere nærvær, fordybelse og måske også forpligtelse. Kvaliteter, som nogen vil mene, mangler mange steder her i det 21. århundrede. Meget af vores virkelighed er for mange danskere præget af at forholde os til, hvad vi selv har lyst til, og hvor vi selv er på vej hen. Udgangspunktet er os selv, ikke udelukkende for en yngre generation, men måske især for den generation. Vores individualistiske udgangspunkt står i kontrast til fællesskabet, og i en tid, hvor ensomhed er en problematik for alt for mange, er det noget, som er vigtigt at forholde sig til. Her i tredje og sidste del af snakken kredser vi om noget så stort som ordet kærlighed. Et ord, som ligger sig op af forpligtelsen, i hvert fald hvis man tager præstens ord seriøst, når man står ved alteret, og lover, at det bliver til døden og skiller. Men den forpligtelse gør sig gældende i alle relationer, og det er noget, vi undersøger her i dag. Jeg håber, at du vil blive lige så inspireret af snakken, som jeg blev. Rigtig god fornøjelse. Det synes jeg også. Det er også klart den konklusion, jeg har meget det der med kærligheden af et valg. Og der er den meget skønne Niels Malmros film, der hedder Kærestesorger. Der er der en karakter, der siger, forelskelse er egoisme. At elske er altruisme. Altså, ja. Det modsatte er egoisme. Og det har faktisk virkelig sat sig i mig som sådan en krog. Altså, jeg har også haft rigtig, rigtig mange forelskelser i mit liv, og også meget, har også datet meget på den der lidt Tinder-agtige måde, og måske også faktisk fundet en tryghed i det der med, sådan, så kunne man lige gå tilbage, hvis det ikke var noget alligevel, og sådan noget. Den der lidt sabværk, lige have en dør på klem. Og det har været meget grænseoverskridende for mig at opleve sådan en ægte kærlighed på en eller anden måde, hvor man sådan, gider det virkelig godt passe mig, når jeg er syg, og... Ej, lugter og sved. Skal du ikke smutte? Altså, du gider ikke, det er for meget. Ja, altså igen måske sådan blevet færdig over at vise det grimme, eller sådan, altså, fordi at det også er den der meget polerede overflade, har du et lækkert Tinder-billede, så vil jeg gerne på date med dig, eller sådan, altså, men også, altså, måske lige, jeg igen tager hele pakken, når man har taget gang med at sige B, og så udfordrer sig selv at sige, nu er jeg her lidt længere, nu sidder jeg lige stormen over, og så må jeg gå om 3 måneder, hvis det er helt af helvede til. Men nu forpligter jeg mig faktisk lige. Det tror jeg er synd at sige. Og igen med sådan noget studievalg. Altså, jeg har så mange veninder, og jeg har også selv været i sådan en dyb studiekrise, eller studiestress er jo sådan et populært begreb nu. Altså, men igen, det der med, jeg har meget stor respekt for de veninder, der bare siger, nu prøver jeg det lige et år. Ja. Jeg skal have det her år, ja. Eller ens mor har sagt, nu tager du et år, nu tager du et år, Pernille, så skal du være der et år. Mm. Og så gør hun det, og så finder man ud af, hvad man skal. Men det er igen det der med sådan, at være i det der lille limbo, hvor man er sådan, kan jeg lige springe ud, skal jeg blive? Altså sådan, det er jo bare super simpelt dilemma, men det tror jeg faktisk fylder alt for meget. Altså sådan, så må man også igen kigge på, hvad man har omkring sig, okay. Der er et system, der griber mig, hvis jeg falder. Jeg har faktisk også en familie, der er der for mig, forhåbentlig. Og nogle venner, som forpligter sig på mig, og hvor der er en kærlighed imellem os. Altså, man må sige, hvor galt kan det gå? Og så skal man lade være med at lytte til det kæmpe politiker- og uddannelsespres. Man skal også bare følge sit hjerte og følge sin egen vej, og også huske, at denkenes tanken, som filosofen Heidegger siger, som jeg sådan... lidt prøve at arbejde mig ind i hans tanker. Altså, tænke en tanke? At tænke er at takke. Okay. Og igen, apropos der privilegieblindhed, altså denken er stanken. At tænke og være her, det er også at takke. Altså han skriver selvfølgelig også ind i sådan lidt semi-religiøs kontekst, men jeg synes, det er meget altså smukt, men det er også meget sådan en ren ontologisk kontekst. Altså, at det, at vi tænker, det gør vi altså hele tiden, det er også automatisk, at vi takker det, der er omkring, og det er også, at vi ser det, der er omkring os. Ja, det er meget smukt. Altså, ja, det synes sted, jeg også. Det prøver jeg at følge lidt. For mig, det handler også meget om tilstedeværelse, det vi snakker om. Ja, og det er netop bare ligesom at være vågen for det, der er foran dig. Fordi hvis du hele tiden er et andet sted og overvejer, hvad du ellers kunne gøre, altså hvis vi tager det her eksempel som at stå til kulturmødet og være til en eller anden snak,
Og netop tænke, ah, men hvad nu med den anden snak? Var den ikke lidt sjovere? Ja. Men så når du aldrig at være til en snak, for så når du tager over til den anden snak, så vil du højst sandsynligt have den samme fornemmelse i baghovedet, og så er du ikke rigtig nogen steder. Nej. Altså så i stedet for faktisk at opleve et eller andet, så kan man stille spørgsmålstegn til, om du overhovedet oplever noget, altså sådan, hvis du hele tiden er på vej videre. Ja, det er vigtigt ligesom at stå foran, altså at opleve det, der er foran dig, netop at bare være taknemmelig for, jamen der er noget her, og det altså... Præcis. Det er sådan, det er ret vigtigt på en måde. Ja. Og lige ture og slå rødder et sted. Mm. Altså, ja. Nu var vi også inde på sådan et kristligt aspekt af det hele. Mm. Og når jeg tænker kærlighed, så tænker jeg netop også meget på, altså sådan, så meget interesseret i at høre, hvad kristendom har at sige på det. Fordi der er jo tænkt rigtig meget om det her. Og, og en stor tænker som Søren Kierkegaard også rigtig meget inde i de her kreds, kan man sige. Mm. Men jeg ved, at du skal begynde på teologistudiet. Mm. Og jeg er meget nysgerrig på, hvordan sådan din nysgerrighed på de emner, altså sådan kristendommen. Ja. Altså, der må være en nysgerrighed, siden du skulle studere det. Jamen, fuldstændig. Hvor kommer den fra, den har trappet sig lidt op. Nu har jeg arbejdet i folkekirken i 5 år. Ja. Sådan lidt, det var lidt meget tilfældigt, men jeg har arbejdet som organistafløser i 5 år, og ligesom været rigtig meget i kirke. Og det, jeg oplever, det er, at folkekirken har ligesom et helt særligt sprog, et eksistentielt sprog for de ting, vi ellers ikke kan snakke om. Altså sådan de der ritualer, de taler for sig selv, nu har vi også snakket om ritualer. Men jeg synes, for mig er der enormt sådan, det har bare kæmpe respekt for. At der er et rum. At der er et rum for det, og der er et sprog for det. Og så har jeg også været meget optaget af det faktum, at vi har et meget forlegent forhold til kristendommen i vores kultur, og det der med, at det er så svært for os at røre ved. Altså sådan, så er vi aftabuiseret en hel masse andre ting, og vi kan sagtens snakke åben om vores sexliv og vores forrige partner, og jeg ved ikke hvad, men vi kan simpelthen ikke sige, om vi tror på noget. Og det, det er også et blufærdigt spørgsmål for mig. Det har jeg heller ikke lyst til at dele i det her forum, for eksempel. Men det synes jeg bare er ret interessant. Altså i forhold til, at vi har den her mængde af frihed, vi har, og det her råderum, og vi er så selvstændige. Og sådan, men der er også nogle meget, meget store ting, vi ikke rigtig tør vælge til eller fra. Så vi er alle sådan, at vi er medlem af folkekirken, men skal vi nu være det? Ja. Men jeg har bare oplevet, altså for eksempel til begravelse, det, at der er nogen, der ligesom har en procedure, hvordan gør vi det her? Det er allerhøjeste betydning. Mm. Og så tror jeg også, for at være helt ærlig, jeg har haft sådan et æstetisk forhold til kristendom. Jeg har synes, det var rigtig, rigtig spændende, og sådan den måde, sådan folk bruger religiøse symboler på, og sådan, altså jeg synes, det er meget dragende, og jeg elsker at læse nogle romaner med gamle nonner, og sådan noget, og klostertanker, og sådan. Det tror jeg også, vi kan lære noget af, det der er en langsomhed, men også sådan der, altså at give afkald på noget, og virkelig forpligte sig, altså sådan, jeg har også set sådan en ret vild dokumentar engang om et moderne nonneklods, og der med sådan bare, og folk havde haft topstillinger tidligere, men nu havde de bare altså givet afkald på alt, og var bare gået ind i det forpligtende fællesskab. Og det synes jeg bare var, altså jeg sad virkelig bare med åben mund og polyp, og jeg synes, det var så fascinerende og dragende på en eller anden måde. Så måske taler det også til et eller andet i mig, altså ikke fordi jeg sådan lige skal gå i kloster, men den der livsstil, den tror jeg altså godt, vi kunne lære noget af. Ja, fordi når man går ind, altså når man går ind i kirken, altså jeg tror, de fleste oplever sådan, okay, men man har lige den der respekt, og her er vi stille, og der er på en eller anden måde en anden stemning, der er et hvilket som helst andet rum. Jamen, det er fuldstændig. Altså, sådan, og det er meget, det ligger jo ligesom op til, at der måske er rum til nogle ting, som der ikke er andre steder, så for eksempel noget som sorg, altså de store spørgsmål, kærlighed og sorg, og altså sådan, at der er ligesom nogen, der prøver at varetage det. Altså der er nogle præster, der netop går op i at skabe et rum, for, hvor det er okay. Ja. Fordi det føles måske ikke helt okay på en helt almindelig onsdag aften derhjemme, og tage de ting op. Altså de her ritualer gør ligesom at sige, okay, her er det okay at være menneske, den her del af det menneskelige er okay præcis, at have her. Præcis. Men det er selvfølgelig også intens rum at være i, men det er også, jeg tror også, det er ret sundt at komme i kirken og sådan kede sig, da man skulle gå til konfirmationsforberedelse. Nu ved jeg ikke, om du er konfirmeret. Ja, men det har jeg gjort det med, at sidde bare sådan, kæft, hvor er det kedeligt. Ja, det var virkelig hårdt dengang. Men det tror jeg bare er ret sundt, faktisk. Altså... Lige så får man også lidt break fra det TikTok. Nå, så kan man lige sådan... Netop også, bare, og så i vores tid er det jo... Det er ikke sikkert, man havde lige så meget behov for det for 100 år siden, men vi har virkelig brug, personligt igen, har jeg virkelig brug for at blive afstimuleret. Mm. Altså, fordi det er netop svært for mig at koble af, fordi der hele tiden er noget, jeg kan tjekke, hele tiden er noget, der kalder på mig. Jamen, det. Men hvor der, hvis man netop går i kirken om søndagen og sådan oplever, okay, nu er jeg bare her. Mm. Og så kommer man ud, og så tit så har man måske en fornyet energi, fordi man netop har
en sjældenhed har ligesom givet plads til at kede sig. Ja, altså, og nogle andre ting kunne komme til, måske. Ja. I stedet for bare det der konstante indhold, som er meget også en bruger. Ja. Dannet. Det er sådan, det er også, ja. Jeg har en ven, der ligesom, hun laver ligesom det her med, at hver søndag har hun en, ligesom, man kan måske kalde det ritual eller en regel. Altså, hun har ingen planer om søndag. Nej. Der er ingenting. Fedt. Man kan godt gå hen og banke på en dør, så kan være, hun er hjemme. Mm. Det er hun måske. Hun har ingen planer. Der er ingenting aftalt. Nej. Og det fik mig også til at tænke på, ligesom sådan den rolle søndagen, den rolle, jeg forestiller mig, søndagen har haft for 100 år siden. Mm. Jeg kan i hvert fald huske, at nogle ældre, jeg har kendt, nu vil jeg ikke nævne nogen navn, men som fortæller om den her historie om i det her lokalsamfund. Vi er jo fra, kan man sige, vi er til, bor tæt på Limfjorden og Nordvest. Altså der er, Bibelen har fyldt rigtig meget i det her område, og fylder også tit mere, end det måske gør andre steder. Mm. Og der var der på et tidspunkt, at min bekendte her fortalte, ligesom, at de skulle have lavet noget i deres hus, og så kom der en VVS, eller hvad det skulle nu afslører jeg mig selv for lidt, jeg ved. En, der ligesom kunne hjælpe dem med det. Og fortalte ligesom, at I kan ikke sige, at jeg kan godt hjælpe jer søndag, sådan noget, så får I det lavet hurtigere. Men det var mega tabu, og der var ingen, der måtte vide det i det her lille lokale miljø, fordi dengang der var det bare no-go. Okay. Og jeg synes på en eller anden måde, at der er noget smukt i, at man bare var sådan, jamen søndag, der skal du ikke lave noget. Nej. Altså der er der lukket, og der kan du ikke gå ind og købe ind. Nej, der kan du ikke få opfyldt alle behov. Søndagen er der ingen, der skal lave noget, og sådan er det bare. Ja, ja. Altså prøv at se, hvad der sker, hvis man gør det. Ja. Jeg synes virkelig, det ville være et interessant folkeligt eksperiment, om man så ville gøre det af kristelige grunde, eller om man bare ville gøre det, fordi at vi har brug for det. Jeg tror virkelig, det ville være godt. Og sådan søndagen er bare ting. Altså jeg har også helt derude, hvor jeg synes, vi skal genindføre bilfri søndag. Ja, det vil være virkelig altså, spændende. Fordi det er virkelig så. Du kan ikke komme nogen steder, hvad du gør, du kan ikke. Men igen, apropos sådan rødder og kulturel arv, det har jo været i altså, så mange år, at man skulle holde den der dag åben og fri og hellig på en eller anden måde. Men altså, vi fatter jo ikke, sådan, hvor vildt det er, det der med, at vi kan gå i supermarked kl. 21 om aftenen, også en søndag. Altså, det er blevet, alle de der skæld er blevet udvisket, og det tror jeg, altså. Vi kan få alting hele tiden. Ja, det har altså sådan nogle konsekvenser. Så jeg synes, det er meget modigt, at en veninde, at hun ligesom forpligter sig på at have det her ritual, som man nok også udfylder i tomrum inde i hende på en eller anden måde. Det gav hende enormt meget. Ja. Og altså, det har jeg selv prøvet at gøre det. Jeg har så, har jeg så også glemt det, fordi jeg er sådan, så tager man det en anden ting. Ja, ja. Og så sniger verden sig ind på en eller anden måde. Men det her, jeg har virkelig været glad for det, når jeg har gjort det. Mm. Altså sådan, det er virkelig. Det kan jeg godt forstå. Altså sådan en lille, der kommer lige den der ro, der er en gang i ugen, så man lige på en eller anden måde får et, man bliver lige fornyet. Det giver en fornyet energi. Mm. Som jeg virkelig synes godt om. Mm. Ligesom lægge telefonen og bare sådan tage det helt langsomt. Ja. Altså sådan, det synes jeg virkelig, det er virkelig en stor værdi i det. Mm. Nu sidder vi her i Nykøbing Mors, og du er fra området, du er fra Mors, lige sådan måske i nogle 20 minutter den der vej. Ja. Hvad tror du, det betyder, at det her møde her, kulturmødet, er her og ikke et sted, som København eller Aarhus eller sådan noget. Men det tror jeg virkelig betyder alverden, fordi at der er jo rigeligt af sådan noget i København og Aarhus, i Aarhus på jer selv, og der kan man jo bare mæske sig i kultur og tilbud, og det gør jeg virkelig også, og det nyder jeg så meget, altså forstillet min sult, fordi når man vokser op her, så der sker nogle kulturelle ting, som er fantastiske, og der er kun blevet mere af det, siden jeg også flyttede fra øen. Men det betyder alt, tror jeg også, at folk udefra ligesom får øje på den her perle, som det også er. Altså, fordi vi har enormt skøn natur, og det er sundt, tror jeg, både for de udefra kommende, men også altså de indfødte og beboerne her, at der ligesom kommer. Det er en ildtilførsel, tror jeg, i begge strømninger. Altså. Og vi søger så meget det autentiske. Jeg synes, det kan være sindssygt autentisk at gå en tidlig morgen ned på Nykøbing Havn, eller bare gå ud over markerne eller ned til fjorden, og det der hersker en ro og et nærvær her, som jeg også savner meget i mit daglige liv, så jeg kan mærke, når jeg kører over broen, Sallingsundbroen, så ligger der så simpelthen sådan en ro i mig. Altså sådan det så jeg håber på en måde ikke, at det sådan bliver gennemsyrende for stedet, og at øen får sådan totalt nykker over at have det her sådan brand, for det er det jo også, men jeg synes virkelig, det klæder øen, og jeg synes, det kan noget meget særligt, så jeg kan varmt anbefale kulturmødet, og det her byde på.
men også det Mors har bydet på. Man skal måske lige lede lidt længere tid. Ja, man kunne sagtens være her længere tid, og lige sådan tage rundt. Jamen, det kunne man godt. Så det vil jeg bare anbefale. Ja, og nu kommer vi også lidt ind på noget, altså i forhold til det, vi har snakket tidligere med rødder og forpligtelser og sådan noget. Fordi jeg tror, hvis man har brugt tid i storbyen, hvis man har boet i storbyen, så oplever man måske også, at i Aarhus og København, altså der er rigtig mange, der studerer, der er rigtig mange, der er der lige en lille periode af deres liv, hvor at, der er selvfølgelig også folk, der kommer igennem byer som Nykøbing Mors og Thisted, som jeg er så fra, eller Viborg for den sags skyld, altså sådan de her områder. Men der er flere folk, der ligesom er sådan, jeg bor her. Altså det har jeg boet, og jeg har boet her hele mit liv. Altså der er generelt flere commitment, og flere, der har sat rødder ned, end der er i de store byer, sådan procentvis i hvert fald. Præcis. Altså. Ja, og det har jeg meget mere respekt for. Altså sådan, man skal også huske, København for eksempel, det er jo bare størst en af jyder, der har gjort sig selv til københavnere. Ja, ja, ja. Og de har jo kappet navlestrengen totalt, og det tror jeg altså også, der er en... Altså, det har også en pris, tror jeg, at udviske det, man kommer fra. Fordi jeg er faktisk også meget inspireret af sådan nogle slægtshistorier. Og sådan, min oldemor, hun kommer over fra Salling og kendte Jeppe Aakjær-familien der, eller Aakjær-familien. Og lige nu læser jeg faktisk sådan nogle Jeppe Aakjær-rendringer og sådan noget mere at clean lærvægge og sådan noget. At det gjorde hans mor, fordi det bare var så, altså, blæsten var så hård ved det her gamle, gamle hus, hvor de boede rigtig, rigtig mange mennesker. Ja. Men jeg kan mærke, det giver et eller andet sådan, både sætter min egen tid i perspektiv, men også giver lidt den der sådan, wow, her i det her område har noget af min slægt færdes, eller det giver et eller andet, det giver en eller anden ro eller en eller anden fascination. Og det kan måske også være sådan lidt selvsagt, hvor kommer jeg fra? Og alt det der. Men jeg tror virkelig, at der er en klangbund, der har noget at sige. Om også taler for en nogle gange, når man ikke selv ved det. Og det er der en enormt stor værdi i. Ja, så det har også givet dig den værdi ligesom at afsætte det? Og ja, det kan mærke, det er noget, der resonerer i mig. Altså, og jeg har da også lyst til at læse alle mulige smarte nye romaner, men jeg kan virkelig også mærke noget helt særligt, når jeg læser de der Thyra Larsen og Jeppe Aakjær. Altså, der sker noget med det, eller... Ja, det er altid interessant ligesom at afsøge de der forskellige ting. Altså om det er så litteraturen, der er skrevet i ens område, eller sådan, historien, bare folkehistorien, der er. Altså, det er altid meget spændende. Altså jeg har altid den oplevelse af, når jeg ligesom ser en dansk film, der er et eller andet, det rører et eller andet bestemt i mig, som udenlandske film ikke kan. Ja. De kan selvfølgelig alt muligt andet, men det rører et eller andet i mig at se en dansk film. Ja. Altså jeg er sådan, okay, der er et eller andet i folkeånden, som der er tæt på mig, og igen så også at se noget, der er endnu mere lokalt, altså fra vores område, Thy og Mors og sådan, og altså sådan, der er ligesom, der er jo en kultur, vi ikke kan løbe fra, der er jo nogle omstændigheder, der gør, at vi former os i bestemte retninger, altså lige meget, hvor langt væk vi tager væk, og hvor global verden nu er, så er der stadig nogle ting, der gør, at vi på en eller anden, den ene eller anden måde er forankret, om vi vil det eller ej. Præcis, og det har en kæmpe værdi, altså, og det er jo også meget op i tiden, det der med folkemusik og islandske sagaer, og gerne vil tilbage. Ja. Vi vil gerne tilbage til rødderne. Ja. Og det kan jeg godt forstå, fordi vi har levet så rødløst i så lang tid, og vi har haft en enorme frihed. Men igen, det der med at kappe navlestrengen, tror jeg også, man skal passe lidt på med, eller være åben for, at der også er noget der, der kan give... Man også kan genkende sig selv i, selvom man også søger sine egne fællesskaber. Det er jo naturligt. Søren Ulrik Thomsen har jeg lige hørt sige, at vi arver alle sammen et jakkesæt fra den forrige generation, som er lidt for stort, og som vi virkelig prøver at smide væk, men måske skal vi i virkeligheden også bare sy det lidt om. Altså sådan det der med, der er noget, vi kan bruge, fordi alle har jo brug for den der sådan lidt revolution i sin tid, og virkelig klippe snoren til forældrenes måde at gøre det på, men ja, jeg tror også, der er noget meget vigtigt, der ligesom taler for en, som vi kan resonere med. Ja, det er jo det gode. Jeg ved ikke, om det er en fordansning af det engelske udtryk, men altså, at ligesom at man skal få, at man netop ikke skyller babyen ud med badevandet. Jeg ved ikke, om man siger det også på dansk. Jo, men netop, det er ligesom vigtigt at ligesom at, okay, der skal være fornyelse. Altså, det er jo klart, altså, vi skal ligesom tolke de her gamle traditioner på ny, men det er stadig vigtigt, at vi ligesom ser på dem og undersøger, hvad har de egentlig af værdi, og hvad kan de fortælle os om, hvem vi er, og at vi netop afsøger de ting stadigvæk, og ikke bare smider alt væk, altså, selvom man kan være fristet til det. Ja.
Men det er alligevel også over det hele, så får det måske nogle helt andre ansigter. Så bliver det der med at strikke og sidde og spise bolle med ost på en café. Og sådan. Men det er også tegn på, at det er der, og det danner os også. Og nu snakkede vi lidt om kirker. Altså, det er jo også, det er jo faktisk de ældste bygninger, vi har derude. De ældste bevarede bygninger, vi har. Så sådan, det kan godt være, at vi har travlt med astropods og alle mulige ting. Og krystalhealing og jeg ved ikke, tai chi og alt muligt. Men der er altså bare, jeg tror også, der er en meget tung, eller vi kan også sige en rig kulturel arv, der er ret svært at løbe fra. Mm. Og Danmark er jo et sekulariseret land, det har det jo været lang tid. Men alligevel tror jeg også bare, at der er et landskab og en folkeånd, så jeg nævnte også ordet folkeånd, som altså sidder i tøjet, som sidder i væggene, og som lige visker lidt nogle gange. Så tror jeg ikke, man kan lukke ørerne for det hele. Nej, og altså, jeg er udmærket klar over, at der er nogle kreds, hvor at, hvis man netop sagde, at man gik op i astrologi og stjernetegn og tog det betydende, så man nok tænkte, at det var fjollet. Men der er også rigtig mange kreds, som I har så oplevet, hvor at, hvis man netop siger det, så er folk sådan, ja, selvfølgelig, jamen tvillinger, så er det jo det her, og stjernerne og sådan noget. Og, hvor man netop siger, hvis jamen, jeg går i kirke, så er folk sådan, what? Eller sådan, Jesus, hvad fanden er det? Altså, det er helt crazy. Og jeg er også med på, at der er selvfølgelig nogle ting, man skal undersøge, og nogle dogmer i kirken, som er vigtige at stille spørgsmålstegn til. Yeah. Men det er jo også interessant netop at undersøge det, fordi hvis man netop afsøger astrologien og sådan noget ting, så tror jeg også tit, det er fordi, man netop måske samler noget af det hellige i ens liv. Yeah, men der er faktisk bygget nogle kirker, der er bare faktisk bygget nogle templer, til nogle rum til det, som er og som bare har døren åben for dig, som du kan gå i, altså du kan altid, alle kan gå ind i en kirke, og du vil altid være velkommen, altså sådan så på den måde så er det rum ligesom det er der for os, og vi kan hjælpe med også at forny det og deltage i det til at være en del af menigheden, hvis man er det, og faktisk få indflydelse på det, så man netop kan opdatere de ting, der er vigtige, ligesom at tage ind i vores tid på den måde. Men jeg tror også, det er en lidt stor mundfuld for mange, og mange vil have det sådan lidt kirke, det skal bare i hvert fald ikke. Henny, men jeg synes, det er inspirerende, at du også har sådan lidt en egen interesse for kristendom, det den står på, og tænker også en kærlighed. Så tænker du også på noget, og det er jo et begreb, der for mange i mange sind er connected med, altså næstekærligheden. Og, og det er også venskab, det er en kærlighed, det er noget, der er dybere end bare forelskelse. Så jeg tror virkelig også, man kan lære meget af de tanker og forpligtelser, altså som en dyd i vores tid, det er meget, meget enig med dig. Jeg hørte engang en sige, at vi leder alle sammen efter de samme sandheder. Ja. Om det så er i surdej, eller i kristendommen, eller i astropods, man leder efter en sandhed. Jeg tror, det er for udfyldt det der meningsrum. Eller sådan, fordi vi søger jo alle, og vi længes jo alle, og vi forelsker os, men vi elsker os, og vi elsker også. Det kan man i hvert fald komme til, hvis man måske siger B, når man også har sagt A. Klart. Ja. Sådan her til sidst, nu har det været en lang snak omkring forpligtelse, kultur, og vi har været godt rundt omkring. Yeah. Jeg vil gerne lige afslutte med ligesom at høre, nu er vi jo her torsdag, og der er jo stadig fredag og lørdag. Mm. Er det nogle ting, du ser specielt frem til at opleve de her altså dage? Faktisk, så har jeg faktisk ikke tjekket programmet de begyndende for de kommende dage, fordi jeg ved, at jeg vil få sådan lidt FOMO-agtigt, hvis jeg gik og kendte hele programmet, så jeg tager det faktisk i morgen tidlig. Jeg ved, at Lucky Love skal spille i Klostergården, og hende er personligt ret vild med. Jeg synes, hun har et særligt nærvær, nogle meget vigtige tekster, og et særligt mod, så hende glæder jeg mig meget til at se. Men jeg tager det faktisk dag til dag, og så orienterer jeg mig der. Klar. Og prøver også at tænke, der er nogle ting, jeg bare ikke når, og sådan er det. Men så er der en masse andet. For det er jo totalt vildt og privilegeret at kunne bare tage for sig alle de her retter, og så er det gratis at komme til. Altså, det er jo en festival, eller det kulturmøde, og kulturmøder er der jo alle mulige steder ude i hverdagen også, men jeg synes, det er et exceptionelt kulturmøde. Klart. Og man kan sige, at bare møde op uden nogen planer, det er jo en anbefaling i sig selv, så jeg synes egentlig, det er et perfekt sted at slutte, og man så, når man ser det, så er det jo nok for sent, men forhåbentlig med at komme ud, og måske blive inspireret til at sætte det i kalenderen næste år. Ja, det er smidt. Om ikke andet, så er jeg i hvert fald enormt glad for at snakke med dig, det var virkelig spændende snak, så tusind tak for din tid. Så tak. Ja, det var alt for snakken denne gang. Som nævnt var der hundredvis af andre snakke på kulturmødet, så inden vi runder af, får du lige en lille bid af en af de andre snakke, som du kunne opleve her på mødet. Her fortsætter vi en snak med Christian Lett og Jens Lillestrand om at bevare håbet i en tidsalder, hvor udfordringer med klima og økologi fylder i nyheder og dagligdagen i det hele taget. Rigtig god fornøjelse.
Jamen, det er 100%. Og det der med, hvordan folk har det i krise, er noget, jeg også har tænkt en del over. Nu har jeg lige siddet og læst meget, meget lang bog om reformationen. Og hvor fuldstændig vild tid det var, og hvor voldelig det var. Der var pest, der var hungersnød, der var borgerkrig over hele Europa. Og en af sådan, kan man sige, gødningen til Luthers reformation var blandt andet, at folk var overbevist om, at de levede simpelthen i de sidste tider. Og problemet er lidt, når man sidder og læser det retrospekt, tænker man, det kan forstå jeg sgu godt. Altså det var virkelig, virkelig, virkelig hæftigt, og det var så ekstremt. Samtidig at det, vi har tilbage derfra, det er jo den litteratur, der enten handler om kærlighed, eller det at være til, eller stor teologi, eller hvad det nu er, fordi mennesket blev ved med at leve undervejs. Og det synes jeg er noget meget interessant i det der med, at der er mange forskellige tråde i det her. Og en af anden grund til, tror jeg, det er svært at få hånd om. Det er lidt som håndsæben i karbadet, ikke? Det er svært at få hånd om det her med klimakrisen og den specifikke udfordring. Det er, at vi undervejs simpelthen når at leve liv, at vi når, at livet simpelthen når at fortsætte at komme med alt muligt andet ind samtidig, at det, vi bliver ved med at skulle finde ud af, hvorfor vores børn har det dårligt, eller hvad det er, der sker med konen, eller hvordan vi skal tjene penge til den næste ting. Men det er også derfor, jeg tror, at altså specielt, jeg bor i New York, og det er en ting, jeg kunne lægge mærke til i forskellen på samtalen om klima specifikt i USA og i Danmark. Og nu snakker jeg ikke om sådan noget med skøre republikanere, fordi de skøre nok. Men nu snakker jeg om jeg bor i Brooklyn, et meget progressivt, super venstreorienteret. Jeg har mødt flere kommunister derovre, end jeg nogensinde har i Danmark. Den måde, man taler om klimaet på, der er meget, meget fokuseret på strukturer og innovation. Det vil sige politiske strukturer og innovation. Og det, jeg har lagt mærke til, hver eneste gang, jeg kommer til Skandinavien, så taler vi om individer. Noget, vi selv skal gøre. 100%. Og det er vores kritik af Amerika, som er god nok, er, at de tager ikke nok personligt ansvar. Men jeg vil sige, at den omvendte kritik er også fuldstændig rigtigt. Vi bliver ved med her at tale om, hvordan vi har det i klimakrisen. Det er jo også for helvede eksistentialismen og alt det der, ikke? Det her, det kommer fra, ikke? Og vintrene er fandme mørke og alt det der. Hvorfor er vi til? Jeg tror, der er en grund til det. Men det er også vigtigt at huske, at så længe vi taler om de her ting på et personligt plan, så er de uoverskuelige, punktum. Det er ikke fordi, men hvis jeg nu, der er ikke noget, men hvis jeg nu, der er ikke noget, vi kan gøre. Nej, man føler sig magtesløs, det er uoverskueligt. Det er ikke engang en følelse, det er en konkret virkelighed. Der er ikke noget, du ane kan gøre, som vil vende slaget. Det, vi bliver nødt til at gøre noget på det plan, det er politiske plan, og det er på teknologisk plan. Og altså, hvordan vi lægger samfundet om, hvordan vi laver regler for, hvordan vi skal være, og så må vi hver især tage det ansvar, vi kan. Ja, nu har du prøvet at sidde med til en lille bid af snakken. Men du skal heller ikke smides for at komme ud af teltet og mærke stemningen rundt omkring byen til kulturmødet. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så skal du endelig sætte kryds i kalenderen den 22. til 24. august 2024, hvis du skal med næste år. Det kan varmt anbefales. Tak for at se med denne gang, og på gensyn.